Jeg har lige en kommentar. Når vi rejser til Danmark, så tør vi altid Color Line, båden fra Larvik til Hirtshals. Og vi går også altid en tur ud omkring Soldække, for at se, om vi træffer en ungdomskammerat deroppe, som når han tager båden, altid sidder deroppe. Og det gjorde han så en fredag eftermiddag sidste sommer. Og vi slog os ned, og faldt godt i snak og hygger os et par timer i solen der. Og da vi så skulle til at rejse os op, så kunne vi jo godt mærke begge to, at sådan som knæ og ryg og sådan, det var ikke i den samme forfatning, som den var for 35-40 år siden. Og det kunne vi jo selvfølgelig ikke være med at snakke om, så det inspirerer til en limerick, og den kommer her. Jeg vil helt sikkert tro, vi er flere, som kan mærke, formen kunne have været bier. Og på guld på din mave tænker, er mere, jeg skal lave, når nu allerede er hernede. Og det kan være godt lige at tage sig et overblik, før man skynder at rejse op igen. Og det vil jeg gøre.